er det Jackys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gavefrug, som han ønsker sig, og med dejlig chokolade og kager til. Og kakao. Og når han hjem fra Støjlis går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest, og dem, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Glem ikke kakaomælk. Så smiler han, hvor er han glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid Jackie længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Jackie længe leve. Hurra! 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 Og så er der højere. Hurra! Skal du lige huske den her, Jackie? Du var dygtig. Vi glemte lige fuldstændig at synge fødselsdagsgang sammen for far. Fordi vi alle sammen gik ud med lys. Jackie har ingen kærester. Jackie har ingen kærester. Nej, selvfølgelig har jeg kun 3. Eller han er kun 4 nu. 5%. Nej.